Tænker, vi skal til efterårets næstsidste kamp her i sæsonen, og det er jo også med et gammelt bekendtskab for mange af spillerne, nemlig Jes Bække. Det er jo lidt et svært sted at spille. Ja, det er det helt sikkert. Det er det altid. Vi ved, at vi kommer op mod et godt kæmpende hold. Vi ved hvad Jes han står for, og vi ved, at han nok skal få de spillere til at præstere. Og så har han jo lidt større indsigt i Middelfart Boldklub end mange af de andre indivisionstrænere. Hvad tror du, han får sagt til hans spiller omkring Middelfart Boldklub? Ja, det ved jeg ikke, hvor meget han gør ud af. Man ikke, han bruger mest krudt på at få sit eget hold sat ordentligt op. Men selvfølgelig har han noget kendskab, som han forsøger at udnytte. Det er der ingen tvivl om, men det er ikke noget, vi skal spekulere for meget over. Her i weekenden, der spiller vi på kunstgræsbanen heroppe på Færøvej, og det er måske noget, der tilgodeser vores lidt hurtigere spil. Nu skal vi på græs igen. Hvordan skal vi få vendt spillerne til det? Ja, det tror jeg går ret hurtigt, fordi det er ikke så lang tid siden, vi spillede på græs, så det er ikke noget, jeg frygter. Det er jo noget andet, hvis det er, fordi vi havde rent og spillet på kunstgræs i de sidste halve år. Det har vi ikke, så det har vi prøvet så mange gange, og der er ikke nogen undskyldning. Vi kan også godt sagtens spille på græs. Det her, det er jo netop næstsidste kamp, inden vi går på ferie. Sydvest ude, og så har vi også fremad på hjemmebane. Hvor vigtigt bliver det at slutte godt af? Ja, det bliver jo utrolig vigtigt. Det er jo det, vi skal gå på ferie med. Hvad er det for et indtryk, vi har efterladt? Det har været lidt en svingende sæson. Og jeg glæder mig enormt meget til lørdag efter den præstation, som vi jo havde i weekenden, hvor jeg synes, vi var rigtig, rigtig gode mod Holbæk. Så hvis vi kan bygge videre på det og slutte af med to rigtig, rigtig gode kampe, så går vi også spændende forår med. Tak for at tænke over.